Jeg vil gerne bevise Pythagoras læresætning. For en retvinklet trekant, hvor vinkel C er ret, gælder sætningen a i anden plus b i anden er lig med c i anden. A er den ene katete, B er den anden katete, og C er hypotenusen. Jeg har valgt at bevise Pythagoras læresætning ud fra arealer. Jeg har valgt at bruge dette billede, som består af 4 retvinklede trekanter, der er ens. De er bare drejet i forhold til hinanden, og inde i midten bliver der så dannet et kvadrat med længden c. Først finder jeg arealet af det omskrevne kvadrat. Det gør jeg ved at sige længde gange bredde. Den ene sidelængde er a plus b, og den anden sidelængde er også a plus b, hvilket også kan skrives som a plus b i anden. Og a plus b i anden kan også skrives som det ene led i anden, plus det andet led i anden, plus det dobbelte produkt af de to led, som bliver 2ab. Nu vil jeg finde arealet af de 4 retvinklede trekanter. Arealet af en trekant findes ved at sige en halv gange højde gange grundlinje. Arealet af de 4 retvinklede trekanter kan skrives som 4, da der er 4 retvinklede trekanter, gange en halv, gange højden, som er a, og det ganger som er grundlinjen, som er b. Så siger jeg 4 gange en halv, det er 2, altså er det 2ab. Til sidst vil jeg finde arealet af det inderste kvadrat, og det gør jeg ved at sige c gange c, som også er c i anden. Og hvis man lægger de inderste arealer sammen, får man 2ab plus c i anden. De to arealer skulle gerne være lig hinanden, så jeg sætter de to arealer lige med hinanden. Og det gør jeg ved at sige a i anden plus b i anden plus 2ab er lige med 2ab plus c i anden. Her kan jeg se, at 2ab går igen på begge sider, så det trækker jeg fra på hver side, og så får jeg, at a i anden plus b i anden er lige med c i anden, og nu er sætningen bevist.